at skrive navnet, altså tagge den person, som man gerne vil dele det her med. Det er faktisk en god idé, det har vi slet ikke gjort. Kan vi ikke også gøre det med den her? Det, vi gør det jo sammen, det er jo parsæt. Ha? Du kan jo ikke høre under bordet alligevel. Jeg kan ikke høre en skid. Yeah. Jamen, det er en god idé. Okay, man tager den, idé. Der har fortjent præmien her. Yes. Det er en kærlighedskonkurrence. Ja. Og der ender det hele ud med at gå op i en høj enhed og blive rent kærlighed. Nu er jeg ham. Ja. Men er der, prøv lige at mærke, at der kommer varme på, Jacob. Åh, for satan! Er der kommet varme på? Ja, det, man kommer ikke at aflevere i gave et varmt jern, vel? Eller? Det er lige meget. Må jeg prøve det på dig? Det må du gerne. Kan I huske, at tidligere der sagde... Hvorfor skal I prøve det på dig, Thomas? Fordi det er sgu da hende, der har langt hår. Det er du sgu da også. Prøv at prøve dig. Før i aften, der sagde vi, at er der nogen, der beskylder os for at... Til det være glattes, eller kan man prøve det? Ja. Det var vi desværre ikke. Men nu er vi ikke så lang tid tilbage, så nu kan vi godt skåle med jer. Hvad var nu skålknappen? Bare for en, Thomas, styr den her. Vi skåler. Skål. Vi har 10 minutter tilbage. Vi har bare skålet på det. Hej. Jeg skal... Kommer du her tit? Ja, rigtig tit. Okay, vi er om fra Indegade. Ja. Jeg er ikke glemt. Øjeblik. Sådan. Vi er om... Nå. Jakob, han er bare smut. Okay. Nå, men hvad hedder det? Er du her fra Aalborg, eller? Ja, jeg er her fra Aalborg. Og du, jeg kan høre, du er fra Sjælland. Ja, jeg er blevet ikke fra Aalborg, nej. Jeg er sådan her fra Fyn, Sjælland. Ja, du er fra havnen. Jeg er fra havnen. Ja, men skål. Skål. Du sit glat jern med. Ja, vi skal lige lade det varme her. Er du også... Jakob, jeg har set dig før. Jeg prøver ikke med. Det er ham fra de kredsende købere. Prøv lige at høre, vi stopper lige musik. Det her, det er sindssygt. Hvad er nu sindssygt? Rikke, hun går hernede og gemmer sig. Og hun vil ikke godt gerne på et skærm her. Hun er lige kommet med nok den vildeste gave overhovedet. Det, Rikke er i tvivl om, det er, om der er nogle forældre, der ser med her. Jeg tror det. Jeg er sikker på, vi har en Recaro autostol. Og det er for fedt. Jeg skal lige finde den her. Ja, fordi den står altså simpelthen en pappe. Skal jeg holde den der kilde? Det må du gerne. Kan du det? Vi skal lige få den sag her. Den og det der er med den her Recaro. Du skal af for dævland. Du bliver faktisk ryge. Kunne man se det? Ja, det er for klart. Jeg har aldrig set før, at dit hår det ryger. Ligesom. Det er en... Jeg tænker, måske, vi kan vise au! Lad mig lige prøve. Nej, jeg kan ikke prøve det. Lad mig lige prøve. Stop det. Bare lige lidt. Stop spidserne. Det. Lige rulle spidserne. Jeg skal ikke rulle nogen som helst spidser. Jeg skal rulle dine spidser, skal jeg. Prøv lige at se det. Jeg kan det nemlig. Hvad siger du? Jeg finder lige et billede af den her ting der. Ja. Det er den her. Det bliver flot, Lennart. Hun er lige kommet ind. Der står den her store, mig, tænker, den store kasse hernede, hvor sidder lige ved lov. Det er den her, store som kasser. Normalt koster 4.499 kroner. Den har vi fået en nu. Vi går lige må få jer væk, fordi nu mente vores søde Rikke, at vi godt må sende til en af jer forældre derude, der har småbørn. Men jeg spørger, er det her søde Rikke? Har I så også den dumme Rikke? Ja, vi har strile Rikke. Strile Rikke. Men det var søde Rikke, det her. Det var søde Rikke. Og hun kommer altså simpelthen med den der stol her. Den er mange penge her. Vi har faktisk ikke nogen, der er strile. Hold nu kæft. Har du haft den der op? Jakob, jeg har simpelthen brug for et rødvindsglas. Vi havde nogen på et tidspunkt, der stod her. Det er jo... Er det hovedpræmien nærmest? Ja, det, altså, det er i hvert fald... Men hvad skal forældre altså, vi har givet for langt over 100.000 kroner væk i de her 12 timer. Ja. Men den topper lige op. Men den her sådan lige, du ved, for altså, selvstændig præmie, 3500. Også fordi, at vi har jo toppet priserne på alle PlayStation, nu vi har givet væk, og Xbox-maskiner. Jeg skal bare have det enkelt, fordi de andre, de har ikke godt af det. Vil du gerne have rødvin? Ja, tak. Ja, vi skal have to. Ja. Kan du ikke lige prøve at gøre det med Jakobs hår? Du skal ikke gøre det på min... Jamen, lad os lige prøve at se, hvordan det er mandet hår. Okay, så gør det. Du kan godt se, han har faktisk brug for det her. Han har brug for det, også fordi det ser... Ja. Tak. Ja, se, det fungerer. Men altså, damper det sådan lidt nu? Er det det, jeg kan se? Kan man zoome lidt ind på det, Lennart? Kan man se, at det damper herover? Hvis du lige kigger helt ind. Det er jo ligesom... Ja, det er nok lige tæt nok, det der, synes jeg. Nej. Men kan man se hans hår? Altså, det damper. Er det så dig som menneske, Jacob, lige nu, der damper? Eller er det... Yes. Ja. Hvordan kan man vinde, stolen? Jamen, det kan du ved. Og simpelthen bare skrive dig ind, at du har barn. At der er en her, der har en søn. Det er Linnea her. Hvis vi lige smider nogle af de her kommentarer på her. Linnea, hun har en søn på... Skal vi gøre sådan, så de andre kan stemme om, hvem måned, der burde vinde? På den måned. Jeg tror, det bliver for arrangeret og begynder at holde dem nu. Så har jeg en, at der gerne vil give den til min Mokka Hamadella, som lige er blevet en far til... Som lige er blevet far, og så vil gerne give autostolen. Jeg har en søn. Så skriver Reza. Jeg har en søn, skriver han her... Så har vi Michael Severin her, som har en datter på 4 måneder. Og så vil Danny gerne give det til sin næse, der fylder 1 år. Næse?
her den 24. Tager du næse? Lige æse. Jamen, det er fordi, du meget han på den måde... Han mumler lidt, ikke? Ja, jeg spørger mig, om jeg simpelthen ikke har fået nok af den her rødvin, af den her Amarone, vi har på udsalg. Mærkeligt også, wow, det virker ikke. Men det værste er, folk tror jo. Og det igen, altså, jeg må lige appellere til dem, der har fulgt med hele tiden. Vi har været i gang siden kl. 10. Vi, altså, vi har nippet lidt til nogle ting, men det er ikke sådan så på den måde. Nej, det har vi ikke. Ikke endnu. Kl. Kvart over 10, ja, men ikke lige nu. Nu får vi lige sådan et glas her. Og jeg tænker, hvis man sidder derude og tænker, jeg kunne godt tænke mig at give min søde kæreste et glatjern. Og nå, jeg tror, lige før du sagde glatjern. Men det er med at være god ved hinanden, ikke? Ja, ja. Det skal man være. Der er alle mulige måder. Der er simpelthen så meget mange søde her. Nej, var det svært. Jeg der er to unger, en på 2 og en på 5 år, står der på skærmen. Vi har simpelthen lige, vi har simpelthen lige brug for en, der kan være lykkens Janni. Janni, kom lige herover. Janni! Kom lige herover. Jeg har fandme brug for en, der kan være lykkenskudinde. Jeg skal bare lige være med. Det her, det er på børnestolen. Det er på børnestolen, det er på den der børnesæde-ting. Ja. Ja. I kan lige nå at være med i et minut. Til Jonas, også sød. Han skriver, han har en lille søster på et år. Ja, du får lige en håndmik her. Og husk lige, den anden konkurrence kører altså også stadigvæk. Den der med at tage din ven for at få et glattejern og noget rom. Det, vi har gjort, det er at sagt, den skal lamme 9 ton mere. Det vi har sagt, det er, at folk skal skrive ind, hvis nu de har nogle børn, de gerne vil give den her til, ikke? Den måde, vi har afgjort det på tidligere dag, det er, at vi har fået en pige ud, der har smidt blusen, og så har hun det, hvor... Det bliver Nadja. Nej, det passer. Det er gas. Det der er gas. Det har jeg klar over. Nadja har gjort det tidligere, så nu er det bare... Ja. Nej, det vi gør her, det er, at du kigger væk, og så peger din... Ej, prøv at se, den er fandme også god den øverste. Det siger det bare lige. Mor har 4 børn, så hun... Min mikrofon skal vippes op. Jeg kommer jo fra en familie med 20 børn. Ja, jeg synes det, vi skal lade lige folk komme med her, men det er altså ret sindssygt. Vidste du godt, at vi har rundet, har vi snart rundet 200.000 seere? Eksponering for 200.000. Hvordan ser det ud? Ja, men det er jo sådan, at når man har en eksponering på en live video, 200.460 seere. Hold op. Har vi været igennem i dag. Så får jeg den her. Det er ret vildt med. Og hvor lang tid er det tilbage? Skål. Danette, jeg kom til. En halv time. Skål. Nej, jeg skal smage den her fantastiske rødvin. Skal du ikke have en tår, mens du lige er her? Jeg tænker, du ikke, at de er helt skarpe. Du får den her. Jeg får den her. Du får den her. Ja, det er også, fordi den her afdeling drikker mere sådan noget. Skål. Skål. Ej, det er og tillykke med det. Skål. Cool job, mennesker. Skål, tak. Over 200.000, det er jo... Hvad med? Nu skal jeg lige sige, at det kan vi lige snakke om, mens folk de melder sig til konkurrencen her om den her stol til normalpris for 4.500. Du sidder med skønhedsprodukter. Så en boligprodukter. Men på boligprodukter, undskyld. Ja, det har været meget, meget langt. Det er også skønhed. Ja, det sejler det her. Du sidder med boligprodukter. Vi har haft rigtig mange af dine produkter, igennem også i de her tilbud i løbet af dagen. Hvordan har din afdeling gået på Black Friday? Jamen, det er helt vildt. Den slår alle rekorder i forhold til sidste år. Så helt vildt. Og der er også mange, der har spurgt omkring det her. Hvordan kan vi vide noget om så mange forskellige produkter herinde på Q-Shop? Fra bolig til spiritus og andet. Du har en fortid med sådan nogle produkter her, eller hvordan kommer man til at... Jeg har stået i en interiørforretning, hvor jeg har solgt lige præcis de produkter, eller mange af de produkter, som jeg også sælger nu. Ja, så det er simpelthen derfor, du ved lidt omkring, hvad... Står du får lige glat lidt hårdere herovre? Ja. Og så går du simpelthen ud og hjælper dine kolleger på lager nu med at pakke færdigt. Det gør jeg. Det er altså flere af de ansatte, der gør det. Det er pissefedt. Ja. Det er virkelig god stil. Ja. Jeg tager lige en tår af den her. Jeg gør det. Du bliver lidt fristet af den, det kan jeg godt forstå. Ja, er den ikke god, den her? Kan jeg godt forstå. Det, der rammer ugen, som normalt koster 1,1 million, der er sat ned til 199 kroner nu. Er det vores julegave så? Det er julegaven, ja. Altså, det er den her tår, du får nu. Ja, det stopper der. Men ja, boligafdelingen har virkelig været et hit, og man kan også se, hvis man kigger på Pricerunner og andre statistikker, der er et boligprodukt, der er noget, som røger mere og mere over på internettet også og bliver solgt. Ja. Jeg tror, at vi er klar til at skal vælge altså, en... Altså, der er virkelig mange, og jeg kan se, der er også nogen, som gentager sig selv og sådan noget der. Skal den her bedømmes, eller skal det være lodtrækning? Gør vi det? Der har været nogle gode bud, jeg har fulgt lidt med på sidelinjen der. Ja, vi kan også vi kan lige give dig et par minutter til at stå og læse. Ja, vil du gøre det? Ja, det synes jeg er en rigtig god idé. Tag den sødeste kommentar, og så taler vi videre. Og vi starter lige her på side 1, og så skulle du bare ned, og så tager du side 2, 3, 4. Indtil du ikke synes, det handler om at have småbørn længere. Hvad siger du så? Og mens vi lige... Ja, vi lige også fordi hun er utrolig god. Vi kan se seerne, da vi har 2 smukke piger i studiet. Ja. På den måde skulle du måske... Det skulle jeg faktisk gå fra starten af det her. Den her fine farve her, den er her ikke bare for sjov. Det er jo den anden konkurrence, vi har kørende. Det er, tag den ven, du mener, der har fortjent... bare du lige kommer for tæt på min... Åh, ja, det ryger! Ja, det gør det nemlig! Men det er måske også, når man er voksen, jeg ved det ikke. Hvad hedder det?
Nej, tak den ven, kæreste, kone, hvad du end måtte have derude, som har fortjent den her gave her, som er det at sætte bestående af... Ja.